Ja, jeg vil så prøve at gennemgå, hvordan vi laver mest muligt ammoniak. Som man kan se, så har vi her et stort anlæg, som fremstiller ammoniak. For at få det største udbytte af vores reaktion, så hæver vi trykket. Fordi ifølge Le Chateliers princip, så vil vores reaktion forsøge at formindske sig selv, når vi laver det her indgreb. Og den gør det så ved at lave 2 molekyler om til 1, for ligesom at spare på pladsen. Det er også Le Chateliers princip, der fortæller os, at ved at sænke temperaturen, så vil reaktionen gå imod den eksoterme reaktion. Og det betyder, at vi i dinitrogen plus dihydrogen, hvor vi laver ammoniak, så er det dinitrogen og dihydrogen, som er vores eksoterme reaktion. Og ved at flytte temperaturen ned, så rykker vi udbyttet af ammoniak højere op. Ammoniak har et markant højere kogepunkt end dinitrogen. Dinitrogen, hold da, det kan jeg slet ikke sige det. Og dihydrogen. Og derfor så er det også kun ammoniak, der kondenseres i selve kondensatoren. Hvor at dinitrogen og dihydrogen, de er fortsat i, eller vil forblive i gasform. Det kan vi jo se heroppe, hvor man kan sige, at ammoniak har et kogepunkt, der hedder minus 33 grader. Men dihydrogen og dinitrogen, de ligger langt højere. Så derfor så kan man ligesom kondensere ammoniakken, uden at få dihydrogen og dinitrogen med. Ved ligesom at kondensere den her ammoniak fra, så laver man et indgreb i ligevægten. Og det gør man ved, når du fjerner ammoniakken, så kan der ikke ligesom ske en bagudrettet reaktion. Det vil sige, at der er ikke noget ammoniak, der kan blive omdannet til dinitrogen. Hold da op, dinitrogen og dihydrogen. Og derfor så vil den ligesom blive ved med at lave ammoniak, men ikke ligesom kunne lave noget den anden vej. Så man genbruger ligesom det, der bare ikke rigtig blev til noget, og så snupper man af ammoniakken. Man kan sige, at man bruger en katalysator, når man laver de her reaktioner. Det gør man jo sandsynligvis af flere årsager. Men som jeg lige ser det og forstår det, så gør man det simpelthen for at få dinitrogen og dihydrogen til at reagere lettere. På den måde så kan man spare på energien, som man skal bruge til det, og få et langt større udbytte. Ja, det var sådan nogenlunde det jeg lige kunne se.